Altså, det er jo vanvittigt svært, det her, når et menneske, man holder rigtig, rigtig meget af, pludselig forsvinder, mens de stadig er der. Og jeg tror faktisk, jeg var rigtig heldig med min morfar. Han blev nærmest mildere. Han sagde altid, det er så vigtigt for mig, at jeg stadig bliver ved med at være et ordentligt menneske. Og så grinede vi rigtig meget sammen. Han kunne faktisk nogle gange grine af, at han, hvis han fik sagt nogle lidt sjove ting. Selvfølgelig havde han også gange, hvor han blev ked af, at han ikke kunne huske, hvem vi var. Men grundlæggende, så havde han det faktisk godt. Vi prøvede rigtig meget at gå tur, bestille en øl og lade ham få 3 tårer den. Jeg ved ikke helt om Alzheimer, det har været skidefuldt, det går godt hånd i hånd. Men lige 3 tårer af en øl, og det er bare at prøve at være ude og se en fugl og snakke med en masse mennesker på vejen, hvilket han var rigtig god til. Der var ligesom et andet glimt i øjet. Så det betyder noget. Det betyder noget, man er der. Det betyder noget, man griner sammen eller får gang i følelserne, fordi de er der stadig. Han blev simpelthen så glad, når vi kom. Det kunne godt være, at han ikke lige kunne huske, hvem vi var med. Han kunne mærke, at vi elskede ham, og det betyder noget.